Hvor gode er trådløse højtalere egentlig? Det er et spørgsmål, jeg får rimelig tit. Jeg hedder Ole Vithøft, og jeg kommer fra System Audio. Der er sket en rivende udvikling inden for trådløse højtalere, og derfor giver det også mening at kigge lidt på et historisk tilbageblik. De første trådløse højtalere bliver præsenteret omkring 2007. Det er året, hvor Steve Jobs præsenterer den første iPhone, og hvor streamingtjenester som iTunes og Spotify ser dagens lys. I 2007 er System Audio i færd med at præsentere højtalere som SA Ranger, og jeg skal være ærlig at indrømme, at streaming fra mobiltelefoner ikke på det tidspunkt har min største opmærksomhed. Vi laver højtalere til musikelskere, og det er ligesom der, vores fokus er. Samtidig gælder det, at i 2007 er vores internet utrolig langsomt. Vores wifi kan ikke transmittere særlig mange data, og derfor lyder trådløse højtalere ikke særlig godt. Den fremherskende teknologi er Bluetooth, og hvis man har oplevet trådløse højtalere sidste gang i 2007, så vil jeg love dig, at der er en overraskelse i vente. Vi skal helt frem til 2014, før System Audio præsenterer vores første trådløse højtaler. Det er den lille Saxo 1 Active, som du ser her bag ved mig, og vi er heldige og dygtige, at den samme år bliver kåret af fagpressen til årets bedste højtaler. Det giver os blod på tanden til at fortsætte udviklingen, og året efter i 2015 præsenterer vi SA Saxo 5 Active, som kåres til årets bedste trådløse højtaler af fagpressen. Herfra sker der en fascinerende teknologisk udvikling. Vores internet bliver meget hurtigere, vores wifi kan transmittere langt flere data, og streamingtjenesterne begynder at levere musikken i den samme kvalitet, som den oprindeligt blev indspillet i studiet. Hos System Audio begynder vi at digitalisere højtaleren, og i 2018 præsenterer vi højtalerfamilien SA Legend Silverback. I 2020 vinder modellen SA Legend 5 Silverback den eftertragtede Eisa Award for verdens bedste trådløse højtaler. Okay, og herfra giver det så mening at spørge sig selv, jamen hvor god er en trådløs højtaler så? De gamle dage med Bluetooth-højtalere er altså for længst forbi. Vi kan i dag streame musik fra vores mobiltelefoner i en kvalitet, der overgår CD, og den måde, vi har digitaliseret højtaleren på hos System Audio, gør, at musikken står klarere og renere, end den nogensinde før har gjort. Trådløse højtalere er altså i høj grad noget for musikelskere. Det er ikke bare et komfortabelt valg med højtalere uden ledning. Digitaliseringen er med til at forbedre højtaleren. Det er stadig essentielt at have gode højtalere, når man vil have god lyd, men jeg synes for sjov skyld, at vi prøver at vise dig, hvad digitaliseringen gør for en højtaler, der både findes i en passiv og en aktiv udgave. Jeg sidder her med højtalerens delefilter, og det er altså her, vi tilslutter kablet fra forstærkeren. Lydsignalet bliver bearbejdet af højtalerens delefilter, hvorefter det løber videre ud til højtalerenhederne. Det er denne her proces i delefilteret, vi kigger på, når vi digitaliserer højtaleren. Det er altså ikke bare et spørgsmål om at komme af med højtalerkablet. Vi har et særligt øje på højtalerens delefilter, og nu skal jeg vise dig hvorfor. En af komponenterne i sådan et delefilter her er nemlig en spole. Jeg har for sjov skyld viklet spolen ud for at vise dig, hvad det er, vi gerne vil opnå. Det her er tråden fra en af spolerne i det delefilter, jeg lige har vist dig. Tråden er 25 meter lang, og det svarer altså til længden på to busser. Så når vi vil forbedre højtaleren, så er det altså ikke bare højtalerkablet, vi gerne vil slippe for. Det er de her 25 meter kobbertråd, vi gerne vil undlade, at musikken skal løbe igennem. Det er en måde at forbedre højtaleren på, at gøre den digital og trådløs. Det her var en lille historie om trådløse højtalere og deres kvalitet, og ikke mindst, hvad du kan forvente dig som musikelsker.
Har du spørgsmål eller kommentarer, er du velkommen til at skrive dem i feltet her nedenunder. Og indtil da, husk altid at bruge dine ører.